Så har jeg modtaget et nyt brev, pakke fra forlag. Den her gang er det Gyldendal, og jeg regner med, at det er et par bøger, der lige er blevet trykt, og som udkommer den 20. marts. Ja, det var det samme jeg også. Det er 2 nye bøger i det der robotunivers, der hedder Neuropa, som jeg har gang i for øjeblikket. Og de er de 2 første bøger i en serie for de 10-12-årige. Og de handler om Mac O'Neill, som vi ser her, hvis far har en kamprobot, som de så tager rundt i Neuropa med og til stævner og kæmper mod andre kamprobotter. Man kan også se bagsiderne. Der er fokus på slåskampene, kan man se. Her er Røde, som får en på Sinkadusen, der er en modstander. Bøgerne er illustreret med en tegning til hvert kapitel. Her er så lige først forsatsen, og man kan se deres robot Røde. Og her kommer så bogen med de her tegninger, et til hver kapitel som sagt. Og da kapitlerne ikke er særlig lange, så skulle de gerne fremstå som sådan rimeligt illustreret, de her bøger. Endnu en slåskamp. Og skud. Der er gang i den her. Men det ser da sådan set meget fint ud. Ja, men det er så de 2 første bind i en forhåbentlig noget længere serie. Hvor lang den bliver, det er jo ikke til at vide, men foreløbig så synes jeg, de har været rigtig sjove at lave, så der kommer der i hvert fald nok nogle flere.